Så kommer der en lille film om Rikkes kontor. Herinde har vi kopimorummet, og der er jo så en indgangsdør, som jeg kan bruge til mit kontor. Men det er jo ikke sådan det mest præsentable vej at gå ind. Så kommer vi ind i det store rum, hvor at nogle af mine medarbejdere sidder. Og det ser jo rigtig pænt ud. Og så har jeg kontor herhenne for enden. Og så kommer vi ind. Og det er jo, der har vi kopidøren fra den anden side af. Skrivebord. Jeg mangler noget garderobeplads, fordi mit tøj hænger lidt rundt omkring, og som du kan se, så arbejder jeg meget visuelt. Og det betyder, at jeg har flip-over-papir og sådan noget til at hænge over det hele. Jeg har også brug for at have mine papirer i nogle omslag, som gør, at jeg kan porteføljestyre. Jeg kan ikke porteføljestyre mine opgaver ved det hele er inde i computeren. Desværre, beklager. Men derfor har jeg brug for et sted, hvor jeg kan have nogle af de her omslag, og der behøver selvfølgelig ikke ligge helt så mange, som der gør her nu. Men en eller anden form for opbevaringsløsning, som kan rumme noget af det. Her har vi en reol, der ligger også lidt, den kunne man godt udnytte lidt bedre. Så har vi vinduerne, hvor at, det er jo de gamle vinduer, de gamle gardiner, og her er kun et vindue, der kan åbnes, og det betyder, at her er rigtig varmt herinde fra klokken 8 om morgenen, og så ind til ved 2-tiden om eftermiddagen, hvor solen går over på den anden side af bygningen. Og derfor har jeg sådan en blæser til at stå og køre herover, som laver noget luftcirkulation i rummet. Så det er mit kontor. Hvis vi lige skal kigge lidt belysning, så er der et armatur heroppe i loftet. Det fungerer meget godt. Og så har jeg en pendel hængende over mit bord, som simpelthen hænger for højt, hvor elektrikeren vender aldrig tilbage i forhold til at få forlænget ledningen. Så det er situationen. Jeg bakker.